skat. Så for Brand har en dejlig ud. Hold kæft, han har en dårlig hårdag. Synes du virkelig, hår er så slemt? Hvad snakker du om? Det har jeg da aldrig sagt. Torsten? Ingeborg? Torsten? Hvis du vil sidde og trække et emne her. Værsgo, have dit oplæg. Tak. Du har så 40 minutter til at forberede dig. Tiden er gået, vil du være venligst at følge med? Værsgo til plads. Tak. Ja, jeg trak det moderne gennembrud, og jeg vil starte med at snakke lidt om romantikken. Det var der er rigtig mange negative ord i forhold til positive, som jeg godt kunne give et indblik af, at det er en meget trist historie. Ja, Torsten, kunne du muligvis fortælle noget om sproget i Jens Weimann? Det er lyrisk, episk, mange metaforer, pludselig, modsætninger, mange negative ord. Kom nu bare sige. Digtet er lyrisk, episk, og der er mange metaforer, så der er krydske modsætninger og mange negative og positive ord. Ja. Torsten, kunne du fortælle noget om budskabet i den her sang? Sig nu bare, accepter at tænke på den anden, ikke kun på sig selv, og en anden synsvinkel om verden. Husk at vi skal have 10. Tak for nu. Du må gerne gå ud, vi hælder dig om 5 minutter igen. Okay. Ja, jeg synes nu meget, han havde et godt ordforråd også. Men der var altså lidt som om han læste mine tanker. Altså da jeg stillede ham lidt spørgsmål. Ja, altså jeg synes han klarede det rigtig godt og sådan noget, men der gik noget tid, inden han ligesom fik svaret på spørgsmålene. Ja. Men altså, hans præstation, det var jo til et 12-tal. Ja. Er det ikke så bare det, vi skal blive enige om, Tom? Jo. Det synes jeg. Ja, vi har så besluttet, at du skulle have 12. Okay. Ja, Torsten, du får selvfølgelig 12. Du sagde fuldstændig lige det, jeg tænkte hele tiden. Så selvfølgelig skal du da have 12 for det. Det var fantastisk hele vejen igennem. Ja, Torsten, du får 12. Jamen Torsten, det gik jo rigtig godt. Altså nogle gange så er det ligesom om, at du nærmest siger det, vi tænker. Så der er ikke så meget at diskutere. Det bliver et helt sikkert 12-tal til dig. Jeg var bare 12, kan vi se det hele? Kan vi se, vi over det hele, også. Kan vi se, har I fået 12? Far, jeg fik bare 12 i alt. Både dansk og matematik og engelsk og tysk og bare fucking det hele, mand. Hold kæft, en Jager. Ej, hvor han dog bare klam, og føj, hvor han stinker. Hvad fanden laver han her? Jeg ville ønske, han var min. Ej, bare han ikke sætter sig her. This is a And just look, you see that?